Hallo Jack, kom nu for helvede. Kom nu! Jack! Kom nu, der er nogle brakkenøj derinde. Er der en anden? Ja, derovre i vinduet eller sådan noget. Derovre i vinduet! Kom nu! Der er den der store ting med bits i. Den her? Ja. Den her. Hvorfor fanden har du ikke fjernet de madrasser? Julia, kom nu i gang! Fjern nu de madrasser, Julia. Hvor fanden skal de hen? Derud! Kom nu i gang! Kom der, Julia, kom der! Jeg står og arbejder sådan lige fint. Nej. Men jeg skulle ikke hjemme med den store. Ufa. Ufa. Hvad fanden er det for lort? Den er for lille. Hold nu. Ja, jeg skynder mig, Rie. Der er ikke nogen brændnøgler med mig, jeg gider ikke vide på. Det er godt. Hold din sød. Den der, den passer jo. Det er godt. Du har et pænt sprog, Rie. Hvor du det? Nu kæft. Det er en af dem der. Jamen, det kan jo være herude. Kom her med den, siger jeg. Hvor er det? 100 kroner. Helt fast, det kan være herude. Det er fucking som pæflur. Hvorfor er der ikke nogen her? Så skylder du mig kun 500 kroner. Ja, du skylder mig kun. Ja, de svin. Jeg kan jo ikke engang se, hvilken størrelse det er det her. If you want go. Så tip den op. Vi skal bare lige have det her indenfor igen. Nej, nej. Den øster. Hvor skal den hen? Den her, den skal lige indenfor igen. Ja, det er sgu ikke meningen, at vi skal have malet herude også. Sådan. Jeg tænker, fanden har lang. Ja, du ridser væggen. Det bliver vores sikkert glad for. Uden tvivl. Det håber jeg på. Au, lidt lige imod. Nej, ikke! Mit pænt er ikke glemt din fat. Du er jo bare så ikke sjov. Så der, nu kan den bare komme ind. Skal vi se der? Hold nu kæft og hjælp for fanden. Jo, det er godt. Jeg byder det her YouTube. Ja, kom nu for helvede. Hvad er det lidt samarbejdsvilje, ikke også? Hvad er det for noget lort, du har lavet? Det er sådan dag, så. Ja. Skru det her hjul over af. Eller hvad det nu er. Ja. Nå ja, der er sådan en inde, men... Noget lys! Jack! Hvad? Nu hullet vi jorden her. Sådan. Nu vi skal ligesom have det ben herovre af også. Jeg laver hvordan? Det kan vi ikke. Helt dyrt. Nej. Kom nu! Nej.